Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Viking. Her har vi fat i en rigtig smart sandalsko, vil jeg kalde det. Det er en blanding mellem en sandal og en sko. Da den egentlig har den lukkede snude, lukkede hælkap, og så er der lige lidt luft ind her, så den minder lidt om en sandal. Rigtig god til de drenge, som ikke vil have sandaler på, men stadigvæk gerne vil have lidt luft til tæerne og spille fodbold samtidig. Nem at komme i med en velcro-rem her, rummer godt i bredden og er lidt stor i størrelsen, skal lige være opmærksom på. Aftagelige indlægssåler, lækre bløde såler ned under bunden i et letvægtsmateriale. Det blå, man kan se, er gummi, så man også står ordentligt fast og stadig har den her stødabsorbering, som er vigtig, når man løber og leger og spiller fodbold. En ekstra god ting ved den her sko er, at den kan vaskes 30 grader skåneprogram. Det er jo en god ting, hvis man har en lidt vild dreng. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.